Topkamp i La Liga med noget overraskende, så er det ikke Barcelona, der fører an. Det er faktisk Sevilla, som efter sidste weekends pointtab til Barcelona, så er det lige pludselig Sevilla, der topper ligaen. Og husk, det er jo en kamp, ligesom du alle andre kampe fra La Liga, som du kan se ganske gratis. Hvis du bare logger ind på din Unibet-konto, så kan du se den, uanset at du sidder med din telefon i hånden, din iPad eller din computer, eller hvad ved jeg. Så er vi så godt, så vi kan sidde og se topkamp. Det kan vi. Og det skal vi da udnytte, og vi skal da også have lidt penge ud og svømme på den. Men hvad skal vi spille på? Ja. Altså Barcelona sejrer jo helt op, og jeg mener det, helt op i 1,40. Det får du jo stort set. Historikken siger Barcelona, seneste 10, 9 Barcelona sejrer, 1 uge gjort, og 0 Sevilla sejrer. Ja, det er jo det. Men i Sevillas form, og Barcelonas dito, Thomas, så gør det. Jeg gør ikke. Jeg har kigget på en, synes jeg, jeg har haft pæn succes med at satse på en målscore de sidste par uger. Jeg sad faktisk godt og tænkte på, at du kommer nok med en målscore. Ja, det gør jeg nemlig. For Barcelona har ikke holdt nullet i 5 kampe i træk. Så skulle det være mærkeligt, om de også holder Sevilla fra fadet. Selv på Camp Nou. Barcelona har lavet 19 kasser i den her sæson. Sevilla har lavet 18. Det tredje mest scorende hold i La Liga er på 13. Så det er altså de to suverænt bedste offensiver, der tørner sammen her. Og jeg har kigget på André Silva fra Sevilla. Han er allerede oppe på 7 mål. Og for det første noterer man sig, at han lavede 2 mål i Sevillas hidtil sværeste kamp mod Real Madrid. For det andet noterede man sig, at han har scoret i 3 af 4 udekamp i La Liga. Så han er åbenbart virkelig vel tilpasset til Sevilla. Ja. Det er kun Christian Stuani, der har scoret flere mål end André Silva i den her sæson indtil nu. Og han lavede 2 pinde, da Girona var på Camp Nou. Odds 3-10! Ja, det er godt. Hva? Det er godt. Barcelona 4 kampe i træk uden sejr. Ja. 3 uger gjorde det, og et enkelt nederlag. Omvendt har den samme periode givet 4 sejre til Sevilla. Ja. Inklusiv den der Real Madrid-kamp på hjemmebane, hvor de vandt ret klart 3-0. Endda 3-0. Du siger, at den er oppe i 1,40. Det er selvfølgelig pænt på en det er ud fra, hvad det normalt giver mod alle andre hold, Atletico og Real. Men jeg synes stadigvæk, at det er i forhold til den form, Sevilla kommer i, at det er værd at kigge Sevillas vej. Enig. Og jeg får altså stadigvæk over 1,80 på at give dem 1,5 måls forspring. Så de kan tåle at tabe med 1. Du point til stadig. Sevilla. Ja. 1 mål sejr til Barcelona, så er der gevinst til mig. Ja. Og André Silva scorer jo. André Silva scorer, så skal jeg op og score 3, for jeg ikke vinder mit vedmål. Ja. Jeg går Sevillas vej. Simon Kjær og company, de skal nok få et eller andet med hjem, og hvis de ikke får noget med hjem, så bliver det et meget smalt nederlag oppe på Camp Nou.